Nei, Toralf eller Morten? Nej, eller Elsa. Nei, men Der står du også. Nå ble det deg. AIDS before beauty. Jeg har slet ikke hils på dig nu. Hvad hedder du? Else. Else. Ta Toralf, du. Du kan enten vælge at give den til Else, Morten eller Toralf. Ja, okay. Okay? Det er bare vigtigt for mig, at jeg lige kan få lov til at spørge jer en af gangen, om I har den. I skal ikke sige noget som helst. I skal intet sige. Men jeg spørger jer, så skal jeg prøve at se, om jeg kan se i øjnene på jer, Okay, så vi får si noe i om kroppen, I altså. lyver. Ja. Okay? Så bare hold den i en af jeres hænder. Okay, og jeg skal gi Når kulen. du sier lyver, skal vi svare deg? Nej. Når du spør, skal vi svare deg? Eller skal vi ikke si noe? Nej, I skal intet sige. Nej, så da Ved du lyver hvad? vi ikke. Du får lov til at starte. Du må selv bestemme, om du vil give den til Else eller Toralf, eller om du selv vil holde den. Jeg stiller mig herover. Vil ikke have det? Jeg stiller mig over i Det er hjørnet ingen som vil her. ha den. Den er veldig varm. Og Okay, men nå skal du gi den kulen. Enten ha den selv, eller gi den til en av de to. Nej, jeg skal I må selv bestemme. Dere der. Det er Får dere ikke vi tre. lov til å ha den. Da er vi i den. Ikke sige noget. Jeg kan ikke forstå det alligevel, så det er En okay. av dere tre. Okay. En av dere har den. En av dere har den nå. Okay, ja, nå er det klart. Der er en af jer, der har. En af dem har den, ja. Nå er det klart. Det er godt. Og I skal alle sammen stå sådan her fremme med jeres hænder. Alle sammen. Det er det tre. Godt. Du har den, ikke? Nej, nej. Hun fikk ikke lov til å ha den. Nej, nej. Så nu spørger jeg bare en af gang. I må gerne sænke hænderne lidt. Og I har den i en af hænderne. Er den i en af hænderne her? Ja, den er Der kjente du det. Og hvad? Der kjente du noe. Okay. Jeg tror, jeg er klar. Vet du hvem som har den? Ja, nej, jeg ved. Nu optager vi, og så tager vi den derfra. Okay. Alle sammen bare hold hænderne frem Okay, ja. sådan her. Så altså en av de som har en kule? Ja. Men du vet ikke? Nej. Men det Kan du finder jeg ud finde af. det ut? Du kan finde det ut? Skal jeg gøre det nu? Okay, prøv nå. Finn ut hvem som har kula. Jeg spørger jer en af gangen. Har du den sorte kugle, og I skal alle sammen svare nej? Nej. Har du den... det var hurtigt. Else, har du den sorte kugle? Nei. Toralf, har du den sorte kugle? Nej. Du var for hurtigt til at sige noget som helst. Det er typisk Så meg. jeg tror ikke, at du har den. Du må gerne vise dine hænder. Else, bare lige kigge på mig en sidste gang her. Har du den sorte kugle? Nej. Nej. Ja. Hvis det ikke virker det her, så skal I huske på, hvor flink en fyr jeg er fra Danmark. Ja. Else, du har den heller ikke. Jeg prøvde å lure. Vi har blitt stemt ut. Så kan den være i en af de her to hænder her. Du skal intet sige. Er den i venstre hånd? Er den i højre hånd? Er den i venstre hånd? Er den i højre hånd?